Det vestafrikanske land Mali er et af verdens fattigste lande. 70% af befolkningen lever på landet. Men den store landbefolkning er truet på sin eksistens, fordi klodens klima er under forandring. Klimaet er vigtigt for landmændene. De har brug for en vis mængde nedbør til afgrøderne hvert år. Men i Mali er der år, hvor tørken bare bliver ved og ved. Og når regnen så endelig kommer, kan det være med så stor voldsomhed og styrke, at det mange steder ender med oversvømmelser, så folk må flygte fra deres hjem og deres marker. Klimaproblemerne her i Mali er en direkte konsekvens af vestens forurening og CO2-udledning. Det ustabile og ekstreme vejr i Mali øger usikkerheden i landbruget. Derfor forlader mange landsbyerne og søger ind til de store byer i jagten på et bedre liv. Et liv som det, man kan se i tv-serier i fjernsynet. Hovedstaden Bamako er nu den by i Afrika, der vokser hurtigst. Men også inde i byen skal måne mættes, og der skal laves mad. Her i millionbyen er komfuret næsten altid et bål, og til bål skal der bruges brænde. Byernes behov for brændetræ til madlavning har ført til en omfattende fældning af træer i landområderne. Og når det sker, bliver jorden gold og tør, ligesom en ørken. En times kørsel fra Bamako ligger landsbyen her. Den forsyner hovedstaden med brændetræ. For kvinderne i landsbyen er det en god måde at tjene penge på, selvom det ikke er de store summer. Kvinderne tager turen til fods for at finde træer og buske, de kan hugge op og sælge. Og de går længere og længere, en tur på over 5 kilometer hver vej, for der er blevet langt mellem træerne efter mange års træfældning. I forvejen er området tørt og ørkenagtigt, og træfældningen gør det endnu værre. Jo færre træer, jo større chance for ørkenspredning. Kvinderne ved, at det er skidt at fælde så meget, men de har brug for pengene. En lokal NGO prøver at hjælpe kvinderne med at finde en løsning på deres økonomiske problemer, så de ikke er så afhængige af at sælge brænde, og samtidig kan det hjælpe klimaet. Kvinderne er blevet undervist i, hvordan de organiserer sig, og så er de blevet tilbudt små lån, så de har kunnet starte dette lille marked med deres egne små salgssteder. De kulørte krydderier og de tørrede fisk er nu kvindernes indtægtskilde nummer 1. Og de behøver ikke længere fælde træer for at overleve.
Verdens stigende forbrug af brændstof til fly, biler og anden transport har øget klodens samlede CO2-udledning. Også i Bamako er der kommet flere hjul på vejene. Alle verdens køretøjer står i dag for omkring 25% af den samlede globale CO2-udledning. Og det slider på miljøet og påvirker klimaet. En stor del af verdens klimaforandringer skyldes brug af olie og kul. Men hvad nu, hvis bilerne ikke længere kørte på de forurenende fossile brændstoffer som olie? Hvad hvis de i stedet kørte på biobrændstof, for eksempel udvundet af denne lille plante? Planten hedder jatropha. Den er giftig at spise. Den kan bruges til kosmetikcreme og sæbe. Den kan også bruges som skel eller levende hegn mellem markerne. Og så er det en hårdfør plante. Den kan leve selv i gold og ufrugtbar jord, som her i Mali. Jatropha-plantens frø indeholder 34% olie, der kan bruges som biodiesel, som brændstof i biler, eller som her i møllen, hvor hirsen males til mel. Almindelig olie er dyr. For et fattigt land som Mali er det svært at få råd til at importere brændstof. Og ude på landet har de fattige ikke råd til at købe det. I Mali prøver man nu flere steder at bruge jatropha-olie i stedet. På markerne dyrkes jatropha og fødevarer side om side. Hvis folk på landet lærer at udvinde olien, kan det styrke landsbyernes økonomiske udvikling. Menneskeskabte klimaforandringer påvirker os alle, uanset hvor vi bor i verden. Men hårdest ramt er de fattige lande som Mali. Og det er ikke her, de udleder mest CO2, men det er dem, der betaler regningen i form af tørke, ørkenspredning, oversvømmelse og mindre vand.